Linje 301, som kører fra Ishøj til Glostrup, er blevet en stor succes. HT bruger linjen til at vise, hvad de kan med de nyeste tiltag inden for moderne bustrafik. Fra vinterkøreplanen til september bliver linje 301 tilsluttet satellitter for at forkorte rejsehastigheden. I har nogle planer med en forbedring af servicen på linje 300S. Hvad er det for nogle planer? Planerne går ud på at forbedre informationen til brugerne af systemet, og så at forbedre rejsehastigheden også, så busserne kommer hurtigere frem. Der er noget med nogle satellitter, som I skal tilslutte? Ja, ved at koble os på et amerikansk satellitsystem, så ved vi, hvor vores busser helt præcis befinder sig henne. Og den information samler vi så en computer i bussen, og bruger den så dels til at give passagerer information om, hvornår kommer bussen, og dels til at prioritere nogle lyskryds. Sørge for, at bussen får grønt lys, når den kommer frem. Det vil sige, formålet er egentlig at få en kortere rejsetid for passagererne? Ja, kortere rejsetid og bedre information. Og det gælder både til de passagerer, som står og venter ved en række stoppesteder langs ruten, hvor der vil være en lille skærm, der fortæller, hvornår kommer næste bus. Og det gælder også inde i bussen, hvor der vil være et display, der fortæller, hvad næste stoppested er, og hvilke linjer man kan skifte til ved det stoppested. Hvor meget tid tror du, man kommer til at spare, hvis man for eksempel kører med linje 300S fra Lyngby til Ishøj? Vi vil første omgang gå ind og prøve at bygge om i fem lyskryds, og ja. Der har vi en målsætning, der hedder ca. 5% af rejsetiden. En del af dem henter vi i lyskrydsene, en del af dem henter vi også ved, at chaufføren via en lille skærm vil være informeret om, han foran eller han bagefter sin køreplan. Og dermed kan han også ligesom optimere sin tur, skal han køre lidt hurtigere, eller hvordan og hvorledes. Så vi regner med 5% af køretiden, og det svarer til en 3-4 minutter. Ja. Så det kan man sige, det i sig selv er ikke nogen voldsom forbedring, men nu er det her et forsøg, der skal vise dur teknikken, og er vi i stand til at opnå de her ting i lyskrydsene? Og hvad betyder det for andre trafikanter? Og i det omfang, at det falder heldigt ud, og det ser godt ud for os, så har vi selvfølgelig tænkt os at udvide i systemet. Ja, men sig mig engang, koster det ikke mange penge at være tilsluttet sådan et amerikansk satellitsystem? Nej, selve det at være tilsluttet satellitten, det er ikke forbundet med nogen omkostninger. Man køber en modtager, en satellitmodtager, som er sammenlignet med en bilantenne, og sådan en installation er nede på omkring 4.000 kroner. Men der er ikke nogen forbrugsafgift knyttet til systemet, sådan som det er i dag. Hvad med den lysregulering? Betyder det noget for de andre trafikanter? Ja, altså i det øjeblik, vi kommer ind og prioriterer, så kan man sige, så laver man selvfølgelig om på, hvordan strømmene gennem krydset er for de øvrige trafikanter. Men erfaringer fra blandt andet Schweiz viser, at man ved også at lave noget styring for de øvrige trafikanter ved hjælp af nogle spoler i vejen, faktisk kan nedsætte ventetiden både for busser og for de øvrige trafikanter. Ja. Og det er også nogle af de ting, vi vil prøve at arbejde med her og sige, at kan vi tilgodese alle, så vil det jo være helt fint. Ishøj Kommune har også haft en finger med i det her spil? Ja, vi har haft alle vejmyndigheder, berørte kommuner og politikreds herinde til et møde, og der var Ishøj blandt dem, som var meget interesseret i at være med i det her system, og de har meldt positivt tilbage til os, at de godt kunne tænke sig, hvis vi kunne finde ud af noget nede omkring Ishøj. Så det vil klart indgå i vores overvejelser, når vi nu skal ud og finde ud af, hvor konkret skal vi indrette de her stoppesteder, hvorhen skal vi ind og pille ved lyskrydsene. Der vil vi selvfølgelig kigge på Ishøj. Og det er så noget, der træder i kraft sammen med vinterkøreplanen til september? Ja, vi satser på at have alle busser på linje 300S udrustet til den 25. september, hvor vinterkøreplanen træder i kraft.